Jamen, at komme ind i sådan her kamp er altid noget jo. Det giver en, det giver selvfølgelig energi, som du siger, at vi får noget at arbejde videre på. Nu har vi sat mandagen, vi har fået en kamp med reserveligaen, også unge spillere, og så er det bare med at bære det ind på U19-truppen også, så de også kan mærke, at der er nogen, der har prøvet det, og at det er muligt at komme derop. Det var en generelt, der var højt tempo, der var gang i den, chancer i begge ender, men så formår de bare. Jeg tror, de vinder et straffespark på lidt tilfældigt ind i boksen, og så scorer de også et cutback, tror jeg, der er, og så sparker den ind. Men jeg synes generelt, vi spiller fint, især i anden halvleg, synes jeg. Vi spiller meget flot fodbold, kommer bag dem, ud på siderne på dem. Der kan de ikke rigtig følge med, men så er der selvfølgelig også de sidste detaljer, vi skal arbejde på, for lige at få de sidste par mål med til at vinde kampen. Det giver jo altid noget, at man får lov som unge spiller at lære noget nyt af de lidt ældre og lidt mere rutinerede spillere. Får en masse viden omkring, hvordan det er at være professionel. Og så kører spillere også bare på et meget højere tempo, som man er vant til i hverdagen. Så noget, man får meget ud af? Det er noget, man får rigtig meget gavn af. Bare de 5-10 minutter, som jeg fik lov til at spille i dag, var føler jeg, at jeg fik ekstremt meget ud af bare at være her i miljøet blandt de her spillere. Miljøet var med til at skabe en stemning, der gjorde, at alle de unge spillere var klar fra start. Vi var klar, vi var fokuseret. Og så handler det bare om at give et godt førstehåndsindtryk, jo.